er Maddie her. Det er nok den mest cringe intro, jeg nogensinde har lavet, tror jeg. Nå, men jeg er kommet tilbage med en ny video. Stay tuned. Og jeg har nok allerede set det på titlen. Så kan bare ikke komme flyvende herinde. Magi. Så vi har 2 pakker, og jeg tænker bare, at vi starter med den mindste. Så yep. Nå, hvad er det for noget her? Så får der hul igennem. Jeg har en handske. Nå. Se. Jeg åbner min handske. Der. En pakke. Den der. 2 pakker. Ikke flere pakker. Nå. Hvad er det? Nå, jeg føler bare ikke, det er det rigtige. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Jeg kan ikke engang få den ud. Der er ikke hul igennem, altså. Det er meget smart. Der. Så er der hul igen. Hvad i helvede er det? Er det det, jeg tror, det er? Jeg kan ikke engang få den åbent. Skete der sgu noget? Ja, det er. Det er sådan en her, man kan tage fotos med. Jeg tror faktisk, den er sort. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg bestilte 2 grønne. Nå. Men jeg tror lige, vi optager det i morgen med en video. Fordi nu er det mørkt udenfor. Fordi det kan jeg gøre på et dårligt tidspunkt. Og jeg har ikke noget lys, der virker fungerer godt nok, så ned med den. Eller ned med dem, kan man sige. Så ja, dem her jeg lige har pakket op, ikke også? Det er sådan nogle her. Og nu vil jeg bruge den ene. Så er det den første. Og jeg har hørt, at det er sådan her, man gør. Jeg ved ikke, om jeg stiller. Jeg vil helst ikke bare plastik af, så det lugter lort. Så jeg sætter bare lige den her med. Så skal jeg så fingre for, at det er sådan her, man gør. Så det var, at jeg købte 2, så jeg kan teste den ene. Men lad os bare lige komme i gang. Og jeg har lige købt en ny lighter til 10 kroner. Jeg ved ikke, om den virker. Det er klart, den ikke virker, hvis det. Jeg prøver lige at gøre. Der sker noget. Åh, for sat. Der er glat. Nu på. Hold da kæft. Der skal da bare røge tilbage alligevel. Jeg tror, at lyset der lyser rigtig godt op. Vi tager en til faktisk. Det kunne ikke være fedt. Den er ret lang til at starte, kan jeg se. Men just in case, vi lige brænder hele hytten med, så gør jeg lige sådan her. Det er stadig brandvarmt derinde. Hold da kæft. Jeg har aldrig lavet mig ild før. Prøv lige at komme.
Se gløderne, de er helt røde. Prøv lige at banke dem, så de er ikke helt røde mere, så jeg ikke brænder helt lortet af. Nå. Spændende. Helt surrealistisk glød. Nå, vi går til den næste bunke, tror jeg. Den går over i. Og det gør den så ikke. Timelapse for den lige igen. Når man gælder den røg der, så er det virkelig slemt. Bare lige første gang, hold kæft, det gør det stadigvæk. Jeg tror folk, at det er jeg har helt ud til stranden. Det håber jeg ikke. Nå, men jeg tager ikke telefonen. For helvede. Sådan der. Så jeg se det hele. Let's get it. Fuck, det er alligevel varmt. Det er jo så glødermast, men... jeg se det. Nej, jeg er ikke ved at sætte det igen, bare roligt. Videre til kamera 2. Det var til på, den faldt væk. Nå. Det gør det ikke mere trygt, at den er mindre. Nå! Det passer med, at den ikke virkede, vel? Fuck, hvor er det typisk. Der stod der ført alle mulige pakker med alle mulige mærkelige noget. Hvor er det så, man sætter batterier i henne? Ui. Og det er jo klart. Jeg har faktisk ventet lidt indtil det blev koldt, og jeg tror ikke, I kan se mig. Men der kom lige et billede af, hvordan først og fremmest billedet så ud til, hvor god den var til at lyse. Og her kommer det rigtige resultat. Så gør sådan her, så skulle den gerne komme meget lang lys, fordi den siger, at så gør det direkte i kameraet. Så ja, altså jeg tænker, at det må være rigtig god at gå på sådan noget. Så vi kan rigtig se meget. Det er faktisk rigtig meget godt. Så ja, den virker faktisk fint nok. Klar, for jeg har ikke nogen batterier lige nu. Nå. Det er noget lort. Næste store pakke. Det lyder sgu da som, den stod meget hårdt, den der. Nå, den er stor. Den her. Det er også går.
Okay, shit. En pakke. 2 pakker. 3 pakker. 4 pakker. Lad os bare starte med den mindste igen. Det var utroligt. Hvorfor er der så mange mærkelige pakker? Ja. Hvordan åbner jeg overhovedet den her? Sådan her. Jeg ligner en, der ikke har åbnet Wish-pakker før. Jeg har åbnet en Wish-pakke, 2 Wish-pakker før. Og jeg kan tydeligvis ikke finde at åbne den helt rigtigt. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har købt. Nå, men jeg vil for at se. Nå ja, det er min lille højtager. Jeg skal se, om den passer. Det er politiet. Hænderne op. Yep. Næste pakke. Jeg tror faktisk, det her er den samme ting. Bare forskel på længden. Ja. Okay, jeg kan ikke huske, hvad det her er. Det ligner sådan en slags ledning. Lys et eller andet. 1% af det. Wow. Ja, den lyser i hvert fald kraftigt rødt. Ja, det er faktisk ret fedt. Jeg har faktisk også en deroppe i forvejen. Men ja, det var der. Næste pakke. Min arm. Ja, det var bare det samme. Meget længere. Meget længere. Hold da. Den er sgu da lang. Se om det går. Det var sgu da mere end jeg forventede. Vi ser sådan, den virker også. Man. Ja, det gjorde den, og den er meget grøn. Jep, næste pakke. Det tager ikke godt, der er allerede et hul på den. Jeg indpakkede mere. Nå ja, det er sgu da rigtigt. Jeg bestilte sådan noget lydskum halløjsa. Men det er ret tåret lige nu. Det er faktisk lidt irriterende.
så hænger man det op på væggen, og så det ikke larmer så meget, så står det imod og sådan noget her. Jeg vidste ikke lige, det var så foamagtigt, men lad os lige prøve det. Mange købte jeg overhovedet. Det hedder også, fuck det stinker af lort. Nå, det hedder faktisk også æggebakker. Der er rigtig mange lige her. Ja. Jeg prøver lige at se, hvordan man kan hænge det her op. Fuck, det stinker det der. Lort, det er utroligt. Ja, okay, jeg prøver lige at få sat den her ind i skabet med tape, men det virker ikke helt, fordi det er jo foam. Så ja. Men jeg kan lige vise jer, hvad min idé var. Det var sådan her. Så tager jeg de her foams her. Så sætter jeg godt hen, og så sætter jeg den fast på væggen, eller på den her. Og så vil der komme en rigtig god lyd herinde, når jeg skal spille musik. Og så jo mere den er sat op, jo mere lyden tager den imod. Og så vil jeg så sætte 2 op her, og 2 op der, så vil der også komme nogle til siden, og der kommer flere og flere. Så det var sådan set, det var pointen med det hele. Men jeg vil sige 1000 mange gange tak, for at du så med til enden her, og undskyld, oh my god. Jeg vil sige 1000 mange tak, hvis I ikke havde så med i videoen. Det var en fornøjelse at lave den her video for jer, og nogle af de ting, jeg faktisk skulle bruge. Det er for det meste derfor, jeg bestilte det. Men I må have en god dag, folkens. Og husk, forbliv sund. Kan jeg få en hashtag, forbliv sund nede i chatten. Og husk nu, hold dig afstand. Bliv inde, svits som du kan, og hør efter i skolen. Og så er der ikke så meget at sige, gå ned og like, lige dernede, og subscribe. Og så vil jeg sige 1000 mange gange tak, fordi I så med i den video. Og ja, farvel. Farvel, sund. Glem det. Fuck, jeg synes det er dårligt eksempel. Ja.